Så disse to sønner, som fødes i begyndelsen, det er altså to vidt forskellige sønner, som har to vidt forskellige fædre. Den ene fader, det er et dyr, og den anden fader, det er et menneske, som er skabt i Guds billede. Og for at kunne se det, og for at kunne bevise, at det er sådan, det hænger sammen, så må vi gå lidt længere frem igennem tiden, for at se, hvad der sker med disse her to vidt forskellige slægter. Kain, han er 18 onde, siger Bibelen. Det siger den i Nye Testamente hos Jakob. Mens Abel, han er 18 gode. Og Bibelen siger også i Nye Testamente, at I gør jeres faders gerninger. Du kan ikke få en so til at gøre noget andet, end det som en so gør, fordi den er født af en so. Og på den måde fortæller Bibelen os, at der er kun én måde at lære på, hvem ens fader er. Det er selve gerningerne. For ikke vild, siger Bibelen, du kan ikke plukke druer af tisler. Bibelen siger, i forbindelse med den her med torn og tidsel, der siger Gud til Adam i forbindelse med syndefaldet, der siger Gud til Adam, at fordi du gjorde dette, så skal jorden bære torn og tidsel for din skyld. Og det som det betyder, det som Gud mener med, når han taler sådan, det er, at jeg vil lade Kain leve. Og det, at Kain får lov til at leve, det gør, at jorden bærer torn og tidsel. Hvordan skal det så forstås? Det skal forstås sådan, at Kain selv er torn og tidsel. Kain blev til en torn i kødet på sin bror Abel. Kain dræbte Abel, siger Bibelen. Så han var den første torn og tidsel, som stak, som torne nogle gange gør. Han stak sin bror til døde. Og der står, dengang at Jesus han blev korsfæstet, der stod der en soldat og stak Jesus i siden. Det er den type mennesker, som stikker til andre mennesker for at dræbe dem. Og det er altså det, som Bibelen kalder for torn og tidsler. Jorden skal bære mordere, fordi du gjorde dette. Den skal bære onde mennesker, side om side med gode mennesker. Og vi kan prøve at følge den her slægt, Kain, for at se, hvordan han var, og hvordan hans efterkommere var. Bibelen fortæller os, at Gud gav Kain et tegn, for at ingen skulle slå ham ihjel, som mødte ham på sin vej. Det tegn, som Gud gav Kain på det var, at Kain fik en datter fra Eva og Adam til hustru, for at Kain skulle overleve i næste generationer. Så Gud gav Kain muligheden for at formere sig her på jorden, igen også for at opfylde sit eget ord til Adam, at jorden skal bære torn og tidsel. Selvom Kain var fortjent til døden, så lod Gud ham leve. Derfor siger Gud til Adam, jorden skal bære torn og tidsel for din skyld. Fordi du gjorde dette her, Adam, så skal jorden bære torn og tidsel. Det var straffen til Adam, at denne her type mennesker, som udgår fra Kain, skal få lov til at eksistere. Og så finder vi, at Kains efterkommer i 6. led, altså slangens efterkommer i 7. led, der står der i Bibelen, at han siger, en dreng har jeg dræbt for en skræmme, og et barn for en rift. Og hvis Kain bliver hævnet 7-fold, så skal jeg hævnes 7 gange 7-fold. Så denne her efterkommer af Kain er altså 7 gange værre end den første efterkommer, som udgår fra slangen, som er altså slangens sønner. Så ondskaben har taget til lige fra den første og frem til den 7. Og kigger vi så på Adams efterkommere i 7. led, så finder vi Enok, som Bibelen omtaler som Adams efterkommer i 7. led. Jamen hvorfor gør Bibelen egentlig det? Jo, men det er fordi, at der er ikke kun Adams efterkommere til i 7. led. Der er også slangens efterkommer i 7. led. Derfor siger Bibelen, at Enok, Adams efterkommer i 7. led, han profeterede over den ugudelige slægt. Og nu finder vi altså, at Bibelen taler om en gudelig slægt og en ugudelig slægt på hver sin side af slægtsstamme træet. Og Bibelen kalder altså os mennesker for træer. Vi er træer, som bærer frugt. Og Adam, han blev skabt i billedet af et figentræ. Og derfor siger Bibelen, at Adam, han klædte sig med figen, efter denne her skandale var sket, at Eva var blevet forført, og Adam måtte frelse sin hustru igennem at kende sin hustru. Hvis vi skal tage et nytestamentligt skriftsted, eksempel på, at mennesket er skabt i billedet af et træ, så finder vi for eksempel et eksempel, hvor Jesus helbreder en, som er blindfødt. Og Bibelen siger det, at første gang, da han lægger hænderne på ham, så ser han menneskene gå omkring som træer.
Og næste gang står der, så lægger han hænderne på ham igen, og så står der, og så kunne han se klart. Synet brød igennem, og så kunne han se klart. Så ud fra den her helbredelse, som Jesus han gør, så fortæller Bibelen os, at hvis du skal se klart i Bibelen, hvis du skal forstå Bibelen klart, så er det vigtigt, at du ser menneskene som træer. Det er en del af at se klart. For det er vigtigt for os, for menigheden. For det er vigtigt for menigheden, for at kunne forstå Guds ord, at vi også har plads til at bevæge os i det ordspil, som Bibelen den bruger, og benytte os af sådan nogle ord, som Bibelen bruger, som for eksempel træet, at vi er skabt i et billede af træet. Et andet skriftsted, som jeg også kunne nævne i forbindelse med dette her med torn og tidsel, det er et gammeltestamentligt skriftsted, som fortæller os, hvor Gud taler til Israel og siger til dem, når de indtager landet. Han siger, hvis ikke I udrydder hedningerne foran jer, når I indtager landet, så vil jeg gøre dem til en torn i kødet på jer. Det er så et skriftsted, hvor igen torn og tidsel bliver brugt omkring mennesker. Og så er det Paulus. Han siger selv, jeg har en torn i kødet, siger Paulus. Hvad mener han med? Den nøjagtige forklaring på, hvad Paulus han mener med, den ligger til grund for, at Paulus han læser skrifterne med et åndeligt øje og taler med åndelige ord. Og det ord, som Paulus han bruger her, det er, at han siger, jeg har en forfølger. Jeg har en satans engel. Altså en person, et menneske, som ikke er sendt af Gud, men er sendt fra Satan for at gøre Paulus livet surt. Hvordan gik det for sig? Jo, Paulus han fortæller for eksempel et sted, der skriver Paulus, Alexander Smed har voldet mig megen smerte. Og Alexander Smed, han var en sådan en person, som forfulgte Paulus alle steder, hvor Paulus kom, for at sørge for, at folkehoben irriterede sig imod Paulus og imod det budskab, som Paulus han kom med. Alexander Smed gjorde det svært for Paulus at komme lige til med evangeliet, fordi han sørgede for, at forsamlingen fik Satans budskab om Paulus først. Og Satan spredte en løgn omkring Paulus og siger, Paulus kommer med fremmede guder. Han forkynder os fremmede guder, som vi ikke kender til. Og det, som Paulus egentlig kom med, det var sådan set bare sandheden om, at Jesus, han er Kristus. Han er Jehova, han er Messias, han er den lovede, han er ham, som skal komme til Israel, og det var det, som Satan forsøgte at forhindre både Israel på den tid og hele verden at tage imod. Så han var sådan en såkaldt satans engel, som man må kalde det for. Han var en torn i kødet, den her Alexander Smed. Så er det andet interessante spørgsmål. Hvorfor synder Adam? Hvad er det, som får Adam til at gå i døden, når Eva hun er faldet i synd? Jesus har en interessant udtalelse omkring Adam, som ikke i første omgang lyder, som om han taler om Adam, men det gør han faktisk. Jesus han siger, når de taler om, de kommer til Jesus for at spørge Jesus, hvordan er det med skilsmissen? Moses han sagde, at vi må gerne skilles fra vores hustruer, hvis vi finder et eller andet brist hos hende. Så svarer Jesus, ja, det gjorde han, men det var på grund af jeres hårde hjerter. Men i begyndelsen var det ikke således. Og når vi tænker sådan tilbage til begyndelsen, når han er færdig med at skabe alle de her ting, og vi finder Adam stående med en hustru, som har en brist. For det er jo det, som er sket, fordi Bibelen siger, Paulus han siger for eksempel, som den herrens tjener han var, så siger han den sandhed, at det var jo ikke manden, som faldt i syndovertrædelse, men det var kvinden, som faldt i synd. Med den tanke hængende i luften, at det var kvinden, som faldt i synd, så må vi huske på, at Adam er ikke faldet i synd endnu. Fordi at først må Eva falde i synd, så må Adam få tid til at resonere og spørge sig selv, hvad gør vi nu? Og i den situation siger Bibelen, at det var ikke sådan i begyndelsen. Adam fandt brist hos Eva. Adam vidste, at der var en brist hos Eva. Men Adam valgte at dø sammen med Eva. Hvordan valgte Adam det? Jo, han valgte at bryde Guds bud, som var, at du må ikke spise af træet til kundskab om godt for dit vedkommende skyld, og om ondt, når det var slangen, som gjorde det. For Gud vidste, Guds forudviden fortæller os, at Gud vidste,
at syndefaldet ville komme ind i verden. Og det kom ved slangen. Det kom ikke ved Eva. Det kom ikke ved Adam. Det kom ved slangen, som forførte Eva. Det var slangen, som bar skylden for syndefaldet. Det var slangen, som satte syndefaldet i aktion. Så når det her det er sket, at slangen har forført Eva, og der fandtes brist hos Eva, så gør Adam det, at Adam kender sin hustru, for ved igennem børnefødsel at frelse sin hustru fra døden. For Adam var den eneste, som kunne frelse Eva fra døden, ved at bryde det nu unyttige bud, som siger, at du må ikke røre din hustru. Og det kan jeg bevise ved at gå frem til Nye Testamente og vise dig et nytestamentligt skriftsted, hvor Jesus han siger, at på en sabbat går så ikke en af jer hen og trækker jeres okse op af grøften på en sabbat, hvis den er faldet i på en sabbat. Og Jesus han siger, det er tilladt at gøre godt på en sabbat. Adam gjorde en god gerning på en sabbat. Han gjorde ikke en ond gerning. Adam gjorde en god gerning på en sabbat. Han frelste sin hustru. Og hvordan kan jeg sige det? Jo, det kan jeg. Fordi at det afkom, som Adam gav Eva, det blev det afkom, som frelste hele menneskeheden senere. For ud fra Adam, siger Bibelen, går frelseren. Vi finder, at Adam fik Abel. Adam blev dræbt af sin bror Kain. Og så står der, at og Adam kendte på ny sin hustru. Altså for anden gang kendte Adam sin hustru. Ikke for 10. gang, men for anden gang kender Adam sin hustru, og hun blev frugtsommelig, og hun fødte Sæt. Og Adam kalder den her søn for Sæt, fordi at Adam har sat afkom i stedet for Abel, som Kain dræbte.